simpelthen. Du er mægtig god til det. Skal vi binde en sløjfe på her? Julemanden! Nej! Har jeg taget mere? Vil du holde pause? Ja. Det må du også godt. På søndag skal vi jo holde julefest ude i Brumfast. Nå, ja, det har jeg helt glemt. Jeg laver en last. Så skal vi øve på julesang. Og hvad for et skal vi tage? Juleop. Rundt omkring støjle de små rotter. Og de skotter, og de skotter. Vi vil gerne have de skotter. Og de danser, Men nissefar han truer med sin store ske. og brud dig i vandet, så kom lidt væk. For jeg Juletræet i ro og fred. Jeg ingen her det længe mad. rotterne de hopper og de danser. Og danser. Og de svanser. Og svanser. Vi vifter baller. Og de står om nissen til. Hvis nisserne har taget det her Ej, nu igen. så skal vi lede hele dagen herude. Der er nissehullet. Og på lægens side, det der, hvor de sad og var i siden. Ja, der! Der! Det var det jo. Prøv at se her. De boede der. Arthur! De boede sådan her derinde. Prøv lige at se, hvad Astrid har fundet. Nej, det var mig, der fandt den. Jeg fandt den. Det var mig og Astrid. Hvad er det, han har på hovedet? Altså, har han fået nye hue? Det er da ikke en nissehue. Nej, kun en nisse. Min mor skal nok ikke have det her. Det er ikke en nissehue. Hej. De synes, der mangler noget i. Så Rikke, kan du hjælpe med at røre? Der skal røres noget mere, siger de. Men det... Rør du den der, så tager jeg den. Helt andet grønt. Nej, Rikke, hvad gør du? Rikke, hvad sker der? Det ved jeg ikke. Nej. Jeg tryllede. Jeg tryllede. Hvor er I strenge? Christina, har du nok set det hernede? Nej. Grøn risengrød. Det blev helt slemt, så må lige høre det ud, når jeg siger sammen. Klip nu lidt mere den anden ende. Lille smule til der. Du slipper lidt der. Men den bunker lidt på min. Så kan vi slippe lidt ned den anden. Den her, det ser flot ud. Du har hørt noget, ja. Ej, en flot farve.
Josefine, må jeg se, hvad det er, du laver? Men du sådan som både. Josefine, må jeg se, hvad det er, du laver? Hvad er det, du står med, Falke? Hvor har du fået den fra? Hvor har Jimmy fået den fra? Inden for ilden? Sten, den har ligget inde i ilden. Er den varm? Er den varm, Falke? Ja. Er den dejlig? Ja. Bare tryk hårdt, Rosa. Det er